Thomas Lille, kamp mod Rødovre og en 2-0 sejr, det var jo lige det, I havde brug for, tænker jeg. Jeg er fuldstændig enig. Vi har haft lidt problemer i vores defensiv de seneste par kampe, men jeg synes, vi virkelig fik rettet op på en masse gode ting derude. Og hvordan ser du de 60 minutter derude? Jeg synes, vi er det bedste hold set over 60 minutter. Jeg synes, de chancer, de får, det er noget, vi selv giver dem. Ellers synes jeg, vi sidder rimelig godt på kampen, faktisk. Rødovre er et skøjtestærkt hold, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at de kommer med fart, og de er svære at spille på mod hjemme eller på hjemmebane. Men det virker også til, at I holdt dem på ydersiden i dag, og der var mange kloge beslutninger. Var det noget af det, der havde virkelig fokus op til kampen? Ja, nu havde vi fået de her 4 dage hen over julen, hvor vi ligesom kunne starte på en frisk. Og vi snakkede om, at det var vigtigt at komme ud og få en god fornemmelse med det samme. Og det synes jeg også, vi får derude. Og alligevel så er du ude på gode redninger derinde. Og du siger, I har meget istid nede i deres zone, så nogle tider var du nemlig der arbejdsløs, og så skulle du være på lige pludselig. Ja, men det gælder om altid at være klar. Man ved jo aldrig, hvad der kan ske, så jeg prøver altid på at være klar. I har Rødovre igen her om 2 dage. Bliver det samme opskrift som i dag? Ja, det synes jeg. Når man vinder clean sheet, og man vinder med et mål, så synes jeg ikke klart, at det er godkendt, så det må man sige ja til. Vi må også lige komme omkring. Der var lidt uro ude på tilskuerpladserne, og der var lidt røg derinde. Hvor meget generede den røg dig, og hvor meget er du egentlig mærke til, at der skete bagved dig? Nu havde jeg ryggen til, så jeg så kun blinken, hvad skal man sige, i øjenkrogene, så jeg lagde ikke så meget mærke til det. Tillykke med sejren. Tak skal du have. Tusind tak.